John Bredahl, velkommen til som assistenttræner i FC Roskilde. Du har haft første træning i dag med drengene. Hvad er dit umiddelbare førstehåndsindtryk? Ja, men det har været fint. Altså, der er blevet snakket meget. Lønstrup skal jo også markere sig nu og komme med en masse input om stil og om alt muligt, hans tanker, og det har det gået meget på, så det har været lige så meget snak, som det har været træning, men der er en super tanker, der skal vendes. Ja, det er et stort projekt, du er kommet til. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at klubbens nuværende position i tabellen ikke ligefrem er det, der er ønsket. Hvorfor har du valgt at komme til FC Roskilde? Fordi det er en kæmpe udfordring. Altså, jeg elsker udfordringer og har ikke har arbejdet siden jeg var 16 år, indtil jeg stoppede i OB med Kent i juni. Og har egentlig bare gået og ventet på en stor udfordring, og så kunne det være lidt forskelligt. Og det blev så en kæmpe supertanker, der skal vendes om nu. Det kan jeg jo godt se. Og hvad bliver det for en samarbejde, dig og Christian Lønstrup kommer til at have sammen? Jamen, jeg havde ikke snakket med Lønstrup, før jeg mødte i morges, så vi er vel stort set enige om, at vi er blevet gift nu. På forstået den måde, at vi ser nok mere til hinanden, end vi gør til vores respektive koner. Fordi det skal til. For nørdet og for snakket, og vi skal finde en masse procenter mange steder for at få Roskilde tilbage på sporet. Ja, og første mulighed for det bliver på søndag, når vi tager til Viborg. Hvad bliver det for en kamp mod ligaens tophold? Jamen, det er en helt almindelig kamp. Altså, det er bare en kamp, hvor vi ikke ved så meget, som vi godt kunne tænke os om modstanderen, men så må vi fokusere på det, vi har arbejdet med, og det gør vi så.